Det er simpelthen næste dag, og det er lortevejr. Det blæser og regner. Så er vi kommet over på vores lille restaurant her, og vi sidder under læ nu. Vi sidder lige foran Eiffeltårnet her. Rigtig hyggeligt, ikke også? Mm-hmm. Så nu skal vi have noget morgenmad. Så har vi fået en omelet her, og en pandekage og nogle croissanter. Hvad er salt på? Så har vi været nede og spise morgenmad. Jeg ved ikke lige, hvor godt jeg synes, det var. Det smagte ikke så godt, det der æg der. Hvorfor? Croissanten er meget god. Nu skal vi ud og shoppe, fordi det er dårligt vejr, så vi ved ikke, vi gider ikke rigtig gå rundt, før det bliver godt vejr. Det er planen. Nu sidder vi altså i en taxa, fordi at metroen var bare lukket alle steder. Nu er metro nu? No, no metro. Today, you know why? But what, why? Just today. Okay, is it the whole day? Tomorrow, ja. Yeah. Så det hele dagen ikke værre. Umbart. Så nu er vi nødt til at tage en taxa ind til byen, hvor vi så shopper, fordi det er vildt dårligt vejr, så vi magter ikke gå udenfor. Nu regner det sindssygt meget. Og vi er lige stået ud af taxaen. Vi har fundet sådan nogle her matchende sæt, som vi prøver nu. Så vi simpelthen og spiser igen. Ja, det gør vi jo så ikke. Nej, vi skal til at spise noget yukami-hami. Det er sushi herinde på sådan en lille bitte restaurant. Vi har bestilt dumplings. Her, nogle taste test her. Så kommer der simpelthen mere. Han er god. Den er god. Meget varm også. In time I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. Merci. Nu betaler manden. Tak for madbrud. Tak for madbrud. Vi har været i samme bibliotek nu, og vi har ikke fundet noget andet end Emil har fundet et mobilcover. Så nu vil vi gerne hjem igen, klokken er sådan noget der 4. Og se, så når der endelig er en taxa, så er den slukket. Sådan de pauser eller sådan noget, der er vildt nede. What the fuck is that? Det vil jeg gerne. Det gør vi. Kan du sige fuck it in? Hvad er det her? Det er lige mig, det her. Men jeg prøver den her lille kasse her, ligesom hende der. Eller basketball. Der er simpelthen også bowling her. Nu har vi købt 66. Close my eyes and... Så får vi sådan her. Det der. Det er den der for... Der skal vi fra mod. The Walking Dead. Så skal vi simpelthen prøve det her. Embrace the blast, sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? Skal vi have sådan her VR-briller på? Kæft, du ser smart ud, brud. Surface a heart attack. Hvad synes du? Jeg har det helvede. Åh, oh, det er simpelthen sjovt. Så er det ikke meget sveder. Det er virkelig lovligt. Så har jeg lukket øjnene i det sidste minut. Sometimes. Kæft, du er dårlig, brud. You just gotta believe there's something. Kom med den. Nej. Lys og indstillet mærke på den her, forstår man ikke. Så har vi fået vores mad. Vi har fået en steak. Tak for mad, gør os på den. Tak for mad. Det er i hvert fald ikke en blank, det der. Okay, man kan slet ikke se os. Der er noget galt med kameraet, så vi kan ikke huske jer. Vi har bedt tjeneren om, at hvad var det, du sagde? At komme med hans bedste drinks. To bedste drinks. Det er vildt spændende. Wow. Er det til mig, eller hvad? Ja, hvad fanden er det? Vi skal have det der af. Sørg for, at den ikke er i fokus. Klokken er lige p.t. næsten 12. Nu er vi hjemvendt fra vores lille restaurantbesøg. Vi fik en masse drinks. Så skal vi over til Eiffeltårnet, fordi vi har hørt på TikTok. Klokken 1, der skifter lyset til sådan kunstnede blinkelys. Så det skal vi selvfølgelig opleve. Derfor går vi over til Eiffeltårnet her om lidt. For helvede, fuck, det larmer meget. Hvad sker der?
There's something that'll have what you need. Nu er klokken 20:11, og jeg har gjort mig klar nu. Jeg mangler lige at finde noget outfit, og Emil han skal til at gøre sig klar nu. Og skal vi ud og have noget morgenmad. Så må I bare følge med i, hvad der sker i dagen. Vi blev jo vækket i morges klokken 8 af en eller anden brandalarm eller sådan noget. Vi er på vej ud og sådan noget, men de sagde heldigvis, at der ikke var sket noget, så vi begyndte at sove igen. Så det var super dejligt, at vi vækket klokken 8. Prøv at slukke for musikken. Hvorfor ligner jeg et spøgelse? Et lille spøgelse. Like det synes jeg altså, om det er dårligt. Næh, men nu tog den mos. Nu kommer jeg i hvert fald ikke til at fryse, når jeg har min islandske trøje på. Så har vi fundet vores lille spot, hvor vi skal sidde og have morgenmad her. På samme restaurant, som vi spiste på i går. Og det er også lige ved Eiffeltårnet. Hold da op, den lækker sag, jeg har her. Det er ikke dig, det er maden. Men sikke en udsigt, jeg har, hva'? Det er ikke dig. Eiffeltårnet. Ej, det er et hjertepunkt. Hvad er planen? Vi har spist nu, og nu skal vi over til noget, der hedder Montmartre. Nu er vi ankommet til Montmartre, og der er sygt mange mennesker, og jeg tror, vi er på et eller andet bjerg. Ja, bjerg og bjerg. En bakke. Et bjerg. Og det er ret hyggelig stemning her. Nu er der lige en pandekage. Vi er kommet ind i en lille hundepark. Hej! Hej! Der er only three simple rules. Så du får den lille lys. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvor det er, vi har købt de her mutchis henne. Og det er altså inde i den her Frenprix. Og de her bokse, hvor man kan købe dem i. Emil har lige smuttet ind på Domino's, han skulle selvfølgelig have en lille pizza, as always. Så jeg står bare herude og venter imens. Vi er kommet hjem på vores shoppetur og vores lille sightseeing-tur. Og jeg vil købe noget her i Bershka. Og vi købte nogle parfumer i Zara. Det jeg har købt, det er bare sådan en helt basic hvid twist. Og så købte jeg nogle her cargo bukser, tror jeg, eller hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg købte i hvert fald sådan nogle her bukser. Og så købte jeg den her brune PU-jakke. Hvad hedder det? PU-jakke. Det der materiale, man kan få sådan nogle bukser i også. Ja, det er det, jeg købte. Klokken er blevet 4. Mmm, vil du se din pizza? Nå. Vi har omklædt nu, og klokken er blevet 18:30. 7. Og vi skal ud og spise på det, der hedder Pink Mama. Det skulle være et godt sted, umiddelbart, så det tager vi hen og spiser på. Vi står og venter på mit. Vi er kommet ind på Pink Mama, og vi sidder på sådan en sharing table, hvor der er vildt mange andre mennesker også. Så det er super. Så har vi fået vores mad. Man kan ikke se det. Så har kong Emil fået kameraet til at virke. Og vi sidder og drikker her cola med det her mærkelige super, så man kan bide over det her. Jeg tror, det passer lidt af. Det er pasta. Vi kunne ikke spise op. Det smagte ikke så godt noget herinde. Du har brugt 2 dage på at gå og pivre det her kamera. Så kigger jeg på det 10 sekunder. Så jeg vil bare sige, at jeg er god. Det er første gang, vi er med i metro, hvor det ikke er helt proppet, så der er ikke rigtig nogen mennesker inde i den her. Nu skal vi over til sådan en hidden bar. Den der, man har set på TikTok. Jeg ved sgu ikke, hvad sådan en der, man skal trykke på. Og den fokuserer slet ikke. Nu er vi kommet på dansker bar. Vi kom på ny bar. Et sted jeg har været før, fordi der er danskere. Den anden bar var lort hyggeligt her. Der vi kom fra, det var lort. Nu har vi fået Fanta Branca shots. Du må ikke brække den frugtkasse op for den. Var det godt? Nu er det dømt Mac'en tid. En Mussi. Prøv lige at finde dig selv. Jeg har sgu lånt Emils tøj, jeg blev lidt for kold. Du lige ligner en, der kører BMX. Ja, jeg ligner en, der kører BMX. Så vi får vores Mac'en. Status er, at vi er fucking stiv. Vi går ned her i den her metro. Vi vil sidde og se Anna Pihl og have Mac'en. Godmorgen, brud.
til at pakke, for vi skal tjekke ud om en time. Prøv at få aldrig det her ned i mikrofonen. Vi kan i hvert fald se mine armhul her. Prøv, det virker ikke det her. Det er helt perfekt det her. We got it! Sådan du! Så siger vi farvel til vores elskede hotelværelse her. Hej hej! Så har vi fået morgenmad på sådan en lille fransk restaurant. Fået en lille varm kakao, en croissant, og noget brød og en juice. We're finished. Nu skal vi tage og gå op i Eiffeltårnet, og vi skal derop på anden etage. Komme ind til Eiffeltårnet. Og vi skal til at gå op, ligesom alle de mennesker, der går her. De er fuldt på vej der. Det er ligesom, at vi skal op i Burj Khalifa, vi skal bare bygge de der tårne der. Så starter vi altså. Tag det første skridt på. Kan se? Skal du allerede pause? Har du hårdt? Du går på den der fucking stærmark. Der er en, der har det hårdt her bag. Snart på første etage. Og vi er på første etage. Skal vi væk? Skal bare lidt længere op. Vi skal derop. Så er han i gang med at købe en Coca-Cola og en vand, fordi han kunne ikke overleve uden. Så er vi der næsten. De sidste par skridt. Jeg skal sidde ned. Wow. Man kan se over det hele. Vi skal derop stå. Så blev tøjet og smidt. Det er simpelthen voldvarmt. We made it. Ja, det var virkelig forfærdeligt. Nej, det er sjovt. Så fik du noget motion i dag, det smager en lamselov. Vi sveder over det hele. Kommer til at lukke det flyet. Kom så. Så er vi på second floor. Okay. Så er vi kommet herop. Det er så hyggeligt her, vi er faktisk ret pænt udsigt i forhold til sådan Dubai. Åh, det begynder at regne nu. Vi skal ned. Nej. Vi skal ikke ned. Hvis det regner, så er det noget møg. Vi vil gerne ind til byen nu, og vi overvejer at tage sådan en her lime hen til metro. Vi prøver så, om det virker. Så fik vi det til at virke, så nu skal vi ud på den her lime over til metroen. Så kan jeg se. Tak, kan vi have det. Er anstrengende at stå herom. Også fordi man ikke lige har vildt meget plads. Nu er vi lige at køre med fodet over. Så fik vi også en fodet, og nu skal vi med metroen ind til byen. Dine fødder, de lugter. Lugter dine fødder. Vi skal prøve de her sko her. Er for små? Emil har fået købt et par sko. Nu har Emil købt endnu en ting fra Nike. Og nu skal vi ind og have sushi. Det ser ret hyggeligt ud herinde. Planerne er ændret. Vi kan ikke nå at spise sushi. Vi tænker bare at spise i lufthavnen. Vi ender så meget med ikke at få noget med. Vi må spise i lufthavnen. See you at the hotel. Metroen er umiddelbart lukket igen, så nu finder vi en lime og tager den hjem. Det var også meget sjovt. Så har vi haft os en god og lang lime-tur på et par 20 minutter eller sådan noget. Jeg har vildt ondt i fødderne nu i hvert fald. Det tog 23 minutter. Det er en tyk. 6 euro. 6 euro for 23 minutter. Nej, det er perfekt. Jeg skal selvfølgelig have en Fanta. Stupidi. Så sidder vi i taxaen på vej på lufthavnen. Nu er vi kommet ind i lufthavnen, og vi sidder her og får noget running sushi. Det er lækkert. Prøver vi, vi har ikke smagt det endnu. Det kan da hurtigt blive fucking dyrt, kan jeg det lige regne ud. Ja. Så tager jeg bort, så fast til afsted. Vi skulle have været med flyet nu. Ja. Det kom vi så ikke. Der var en eller anden, som havde nogle problemer og skulle skynde sig hjem, og der var ikke flere pladser i flyet. Og der var ikke nogen andre, der gav sig, så vi gav os, og så tager vi så et fly i morgen, og så får vi så hotel og nyt boardingpass, og så får vi eller voucher for det. Det var mest fordi hun græd helt vildt, hende der, som der ikke kunne komme med flyet, fordi der var for mange mennesker. Og så, altså der var ingen andre, der gik, tænkte vi. Så gør vi det bare, altså. Så er det så gode mennesker, vi er. Selvfølgelig lidt nederen for os. Jeg tror, hvis hun havde brug for at komme mere hjem, end vi havde. Så det bliver en lidt længere blok. Så nu skal vi sove på den hotel. Det er status. Ja. Nå, men nu har vi fået vores mad, jeg ved ikke, hvad der sker for lyset. Men jeg synes lige, vi skulle vise jer det. Hvor lækkert, hva'? Vi er stadig i Paris ved lufthavnen med det her dejlige Maxi Hotel. Det mad, vi fik i går, det smagte af helvedes til. Bam. Undskyld, det smagte virkelig dårligt.